I denne video, der skal vi prank S. Jakob som læge i Minecraft. Kan I lade sig gøre? Se videoen til enden, og det bliver mega sjovt. Det her, det er altså bare ikke min dag. Min bil er simpelthen løbet tør på benzin. Og prøv lige at se derovre. Og der er en tankstation. Ej. Altså, det her, det er seriøst den værste dag. Nej, hvor er jeg uheldig, men... så må jeg jo simpelthen bare gå over og hente en tank. Kan jeg ikke det? Det må jeg simpelthen gøre. Jeg har simpelthen ikke et andet valg. Okay, det er tid nu. Vi skal over og prank Jakob. Jeg har taget noget dynamit her med noget TNT. Og nu skal vi simpelthen bare løbe over og placere det på hans bil. Ej, det er altså en fin bil her. Super nummerplade. Okay, Jakob, han er simpelthen løbet over mod tankstationen derovre. Kan vi se ham derovre? Han må være derovre et sted. Og han har overhentet noget benzin. Og det vi skal gøre, det er at vi skal placere noget dynamit. Lad os lige prøve at gå ind og kigge i hans bil her. Ej, der er altså ikke meget plads herinde. Oj, kan I se? Han har knapper her. Hvad hvis vi placerer noget under hans bil her? Okay, det er genialt. Lad os se. Kom, han kommer ikke. Okay, jeg tror vi skal skynde os. Vi placerer noget TNT dernede. Okay, det er rimelig godt skjult. Det ser han ikke. Ja, vi skynder os løbe tilbage i træet. Det her, det bliver simpelthen så godt. Jeg glæder mig til, at det springer. Jeg håber, der kommer en kæmpe eksplosion. Jeg kommer nu. Okay. Så. Okay, lad os hoppe ind her. Så. Nu lad os komme med sted. Endelig. Prøv at se. Okay, vi tænder. Den tænder nu. Sådan lyder det altså ikke normalt. Wow. Ej, det hele sprang i luften. Hvor er henne? Mit hoved. Operation. Vent, hvad? Du er i live? What? Hvad sker der? Hvor er jeg henne? Jeg kan godt se, at du har slået dig lidt. Hvordan er du ser ud? Blod og alt muligt. Nej, ups. Undskyld, lige to sekunder, jeg skal lige vaske hænder. Jeg har lige været inde ved... Jeg var lige inde ved en anden patient. Nå, hvad er der galt med dig? Hvad? Det ved jeg ikke. Hvad er der sket? Jeg går lige over til det. Der står her, patient var ude at køre bil og pludselig kom til skade. Det var da meget mystisk. Nå. Er du blevet sulten eller sådan noget? Det er jo alligevel langt siden, at du spiste, kunne jeg forestille mig. Meget sulten. Har jeg noget? Har du nogen penge? Altså, det er jo ikke gratis at være på sådan en hospital her, vel? Diamant, jeg havde diamant, og jeg havde mad og alt muligt. Det ved jeg ikke. Jakob, har du ikke overvejet god udsigt derude af vinduet? Prøv at se, kan du se søen dernede? Jeg går lige ud og finder noget mad til dig. Okay, du var meget sulten, var du ikke? Jamen, jeg kan se i din kiste, du har ingenting. Du er kommet uden ting. Ja, det er virkelig vildt. Du kommer til at skylde mig nogle diamanter og alt muligt. Stop. Du er ikke subscribet. Har du det? Du har nu 5 sekunder til at subscribe, inden skærmen den eksploderer. Men det er helt fint. Nu skal vi have dig op på benene igen, okay? Ja. Okay. Jeg går ud og henter noget mad og sådan lidt. Så kommer jeg igen. Hehehe, vi fik en diamant! Vi stjælte ham. Nå, vi skal skynde os her. Vi har en kantine her, køleskab til festhjemmes madpakke. Skal I lige se min madpakke? Kage, masser af kage. Altså, der er al den kage, jeg kan spise. Vi bøffede lige hans laks der. Og den smider vi her. Den får han ikke brug for. Nå, lad os se her. Adgang forbudt. Ej, har jeg været så fjollet og glemmer lugten. Det skal jeg huske, når jeg går igen. Lad os se her. Vi har medicin til patienter i det her køleskab her. Og så har vi mit udstyr her. Og I kan se, jeg har en saks, jeg har en knogleknuser, jeg har en kniv. Altså bare lidt knogler og blod for nogle tidligere patienter, jeg har undersøgt lidt. Men vi lægger bare det her dynamit og diamanterne ind. Det her, det skal vi ikke bruge. Altså min potions ved at blive gjort færdig her med nogle langsom potions. Okay. Nå, men han var blevet sulten, så lad os se her. Skal vi give ham, en bakke kartoffel? Og vi kan også godt lige give ham nogle kvalitetsbøffer. Og lad os se, jeg har nogle forskellige sådan slags medicin her. Vi har en, der hedder gift. Vi har en, der hedder ondt i maven. Vi har en, der hedder svaghed. Og vi har en, der hedder langsom.
Det tænker jeg godt, vi kunne få ham lidt op på duberne ved at give ham noget af det her medicin her. Og det hernede. Nå, halløj! Halløj! Hej Jacob, hvad, er det stadig meget kritisk? Ja, det er det. Ja. Har du noget med? Jo, altså sådan, jeg skal lige lægge lidt ting ind i kisten her. Men lad os høre. Jeg var nede i kantinen, og dagens ret, den er virkelig lækker. Der er bagte kartofler med kvalitetsbøffer. Og det er min yndlingsside bøffer. Jeg spiste også lige selv en, mens jeg var dernede. Ser det ikke bare mega lækkert ud? Jo, mega lækkert. Ja, det var godt. Så, du kan godt spise lidt, kan du ikke det? Jo, det kan jeg vel godt. Hvad er det her? Nej. Ej, du må hellere spise nogle af bøfferne også. Navn. Du får det vel ikke dårligt, gør du det? Ej, hvad er det? Tag det tilbage. Hvad er det for en dårlig kantine, jeg har? Sådan skal man godt nok ikke behandle kantinens kvalitetsbøffer. Hvad er det? Dem spiser bare selv, så. Nu lægger jeg dem herovre. Blev du med, eller hvad? Lige for nu. Okay. Du ser lidt sløj ud. Lugter og kommer grønne partikler og alt muligt mærkeligt ud for dig. Lugter også lidt. Puh, det der kantine, var det ikke lige fordi, at det ligger i den gode side af maven? Jeg har sådan en her. Den plejer at hjælpe. Hvis man har sådan lidt ondt i hovedet og sådan noget. Den er rigtig god. Ja, Jeg drikker sådan en der hver morgen. Det holder en rigtig frisk. Og så får jeg det bedre, eller hvad? Du skal bare drikke det hele. Bare gør det. Bare skynd dig. Hvorfor? Du skal ikke læse, hvad du skal bare drikke den hurtigt. Hvorfor hedder den svaghed? Hvorfor står der det på flasken? Det er en stavefejl. Du skal bare drikke den. Den er virkelig god. Den smager også godt. Ligesom sodavand, ikke? Jeg er helt træt nu. Er du træt? Nej. For kom med flasken, Nu skal jeg lige læse. Okay. Der står fuld af energi. Ej, og rigtig sund. Nå, det er det mærkeligt. Men du synes ikke, den hjælp? Nej, helt døse. Ej, det var da fjollet. Nå, men var det ikke fordi, du havde ondt i maven endelig? Jeg har den her. Den hedder ondt i maven, og den hjælper mod ondt i maven. Det er ikke fordi, den gør, at man får ondt i maven, den her. Den er super smart. Den er fuld af vitaminer og alt muligt lækkert. Den ser altså lidt for hekset ud. Altså, jeg stoler ikke. Det er solbærsaft, hvad er det nu? Ven. Ej, det kan det umuligt være, det her. Jakob, er det mig eller dig, der er læge? Hvor meget koster den her? Hvor meget skal jeg betale for det her? Det skal du tænke på lige. Jeg får det overhovedet ikke bedre af det her. Vi kan godt sige, at den er gratis. Den vil jeg gerne give. Det er på min regning. Ej, det skal jeg godt nok ud i det her. Jo. Så kom, nu tager du lige en lille tår, og så drikker du helt færdigt. Lige lidt mere. Så nu kan jeg godt nok ikke klare mere. Det er da noget surt stas, det der. Jeg smider nu i håndvasken, sådan der. Nå, den kunne du ikke lide. Ej, det skal jeg ikke have mere af. Hvad kan vi så finde på? Jeg har måske... Okay, den her. Det er min yndlings. Jeg har lige lidt for den sidste patient. Ups. Hvorfor er det? Nå, ja, Jacob, lad os se her. Jeg har den her. Se, jeg trækker lige lidt selv af den. Saftevand. Hvad er det? Ej, det er hotellets bedste aften. Saftevand? Ja. Langsom? Hvorfor skal jeg drikke noget langsomt? Nej, det er det nye mærke. Langsom saftevand. Det er super moderne, og det smager rigtig godt. Lækkert. Kan du prøve at komme herud på gulvet? Jeg skal lige lave nogle øvelser med dig. Jeg skal lige se. Ja. Kan du stå her ved briksen, og så lige løbe over til væggen og tilbage igen? Så hurtigt du kan. Okay, det ser ud til at være rigtig, rigtig godt, det her. Ej.
Nå, men Jakob, ved du, det du skal gøre, du skal bare lægge dig op på briksen, og så giver jeg dig en sidste en. Når du, hvis du bliver ved med ondt i maven, så skal du bare drikke den der, okay? I mellemtiden skal jeg lyde til nogle andre patienter, som også lige skal have noget af det samme medicin som dig. Okay? Okay. Ja, så jeg kommer lidt senere, men Jakob, det er strengt forbudt at forlade værelset. Du skal blive hen, okay? Kan du love mig det? Du går ikke ud. Ja, selvfølgelig. Nej, selvfølgelig. Det er jo meget skidt. Du kan få det rigtig dårligt, hvis du forlader. Så bare kig lidt ud af vinduet og drik den der og sov lidt, så kommer jeg igen lidt senere. Det vil jeg gøre. Ja, okay. Hej. Vi skal lige tilbage med vores kniv her. Ham patienten, han er færdig, mand. Han lever ikke længere nu. vi skal altså snart tilbage og kigge lidt til Jakob der. Men ham der patienten, han lever ikke længere. Prøv at se her. Jeg har hans kranie, jeg har hans knogler, og der er blod, og jeg ved ikke hvad. Vi må hellere lige se, hvis jeg kan finde toiletterne. De er her et eller andet sted. Okay, jeg næsten ikke huske det. Jeg kan godt... Ja, der var det. Yes, vi skal ind på herretoiletter her. Og det vi gør, vi skal lige se, om vi kan skylle nogle af alle vores bevismaterialer væk. Sådan er der jo helst ikke nogen, der skal finde ud af, at vi går og skærer lidt i patienterne og dræber nogle af dem. Muhahaha. Men jeg tror lige, at jeg skal have en lille pause og lige slappe lidt af. Øj, det har godt nok været en lang dag. Men altså... Men er det over ved ham? Skal man ned der? Nej, han sidder der bare. Han sidder der bare. Okay, vi sniger os udenom. Oh, er det her? Jeg synes, jeg kan høre nogen. Men, Jakob? Hvad laver du her? Hey, stop. Hvorfor er du gået ud for dit værelse? Hvad? Fortæl mig det. Jeg er gået i søvn. Undskyld, Jakob. Kom. Du skal nok følge ned på dit værelse. Okay. Har du taget den medicin, jeg har givet dig? Kom, vi skal videre. Jeg har taget det hele. Har det hjulpet? Føler mig lidt mere frisk. Ja, det var godt. Ja. Skal herned. Så, ind der. Så op og læg dig igen. Op og sov. Ja. Super. Husk nu, altså også selvom man går i søvn, så må man stadigvæk ikke gå ud for værelset. Kan du love mig det? Nå, godnat Jakob. Husk, ikke gå ud. Vi ses i morgen. Hej. Ja. Ej, hvor skørt. Jakob. Han var herude på gangen. Det må han jo ikke. Jeg håber ikke, han har fundet nogen af de rum, han ikke må gå ind i. Prøv at se, vi har den her gamle operationsstue. Jeg bruger den ikke længere. Der står også kun adgang for festhjem. Og prøv at se herinde på den. Jamen altså, det her, det er mit drømme. Altså, jeg håber på, min nye operationsstue kan komme til at ligne den anden på tidspunkt. Vi har kæder i loftet. Vi har, prøv at se, det er en tidligere patient. Han har det ikke så godt længere. Prøv at se, han ligger her og død. Vi har den her knogleknuseren, den gamle. Jeg har heldigvis fået en ny, som er meget bedre. Prøv at se, den kan lige snitte sådan en knogle over. Og prøv at se, vi har bænk til patienter. Skal jeg lige så prøve at sætte mig på lige vist der? Au. Brænder med numsen. Det er en mega fed bænk. Men lad os bare være åben. Så kan det være, der nogen, der kommer og sætter sig på den. Og vi har min gamle knive og min gamle sakse. Det er alle mine gamle udstyr. Men det er godt, jeg har fået en masse nyt. Jeg håber godt nok ikke, at Jakob han har fundet noget af det der. Det ville være lidt skidt, at han fatter mistanke. Så længe han ikke flygter, fordi jeg har altså store, store planer med, hvad der skal ske med ham. Hvad? Vent. Er det min diamant, det her? Vent, hvorfor er der åben her? Hallo, er der nogen herinde? Hallo? Og TNT? Vent. Hallo? Vent, det er løgn. Jakob? Hvad laver du her? Der er adgang forbudt. Du er uden for dit værelse. Hvad laver du med min diamant? Hvem siger det din diamant? Det er jo så meget min diamant. Ej. Som om du har... Der lå en derinde. Det er så meget min. Du har taget den. Har du fundet andre ting? Hvad er det for noget? Hvad laver du? Ja, det tror jeg vist lige. Nej. Du har vist noget, du skal forklare her. Stop. Nej. Ja. Det du har gang i. Jeg bare lærer, jeg prøver at redde dig. Prøv at se, du skal have okay. Den her. Du skal drikke den ondt i maven, så får du det rigtig godt. Jeg tror, du er meget ondt i maven lige nu. Det tror jeg vist ikke lige. Jo. Hvad er det her for nogle eksperimenter, du har kørende på folk? Det er ikke eksperimenter. Det er det i hvert fald. Nej. Er du sindssyg? Jamen så, okay. Så tag ondt i maven. Værsgo. Nej, det tror jeg vist lige selv, du kan drikke. Jeg har ikke lyst til det. Nå, ved du hvad? Du kan jo... Kvalitetsbøf. Jamen altså, du kan da bare prøve at smage. Der var vist nogle rigtig gode. Det synes jeg. Det synes jeg vist. Jamen det gider jeg ikke.
Det skal nok. Ja, det tænker jeg nok. Hvad er det her for noget, du har gang i? Der er dårlig luft herinde. Er det lige før, at du skal have drukket ondt i maven, drikken, bare? Jamen, jeg har ikke ondt i maven. Nå, ja. Det har du ikke. Nej. Så har du... Okay, skal nok. Jeg vidste. Ej. Det her, det er jo tortursted. Hvad er det, du laver med folk? Det er ikke min ting, det her. Nej. Kan du komme her? Nej. Du er færdig, du er. Du er så færdig. Du er så færdig. Kan du komme her? Nej. Du er færdig.